En af de øh, traditionelle store kampe i Bundesliga, men jo, i hvert fald her efter de første par runder, der er det også en regulær bund mod topkamp. Schalke har fået en forfærdelig start. Schalke 04, jeg kalder dem til kalde dem Schalke 03, fordi de har tabt de første tre kampe og ingen sejr endnu. <laughs> ja. Ja. <laughs> så, så det er jo skidt, skidt skid start for, øh, ja, for, det, for, for traditionsklubben. I, for, for sidste sæson, nummer to. Ja, præcis. Ja, det er sløjt. Så, øh, så det... Og, det, så og sådan det, så, som Bayern er kommet afsted, så lugter det af totalt. De buller bare ud af, men det, ja. det er jo heller ikke så meget værd. <laughs> eller hvad, eller hvad? Nej, altså det giver over til en 41 i talende stund, og det, ja. det er måske lige beskidende nok. Det synes jeg i hvert fald, Æh, selvom jeg ja, har svært ved at se, se ud over 2 Men Men altså, begge hold skal jo håndtere mange kampe i øjeblikket. Nu er de lige startet i Champions League, der er midtur rundt i næste uge. Begge hold spiller faktisk uh, tirsdag, og så spiller Bayern München faktisk allerede fredag igen. Og de har allerede fået tre mand hugget på, på skadeslisten. Æh, længere varende skader, så ja, der er meget at, at håndtere der. Så jeg har jeg faldt over et spil, der hedder Lewandowski til at score første mål i kampen, og Bayern til at vinde. De sidste seks gange, de har mødt hinanden, har Lewandowski scoret kampens første mål. Fem af de gange vandt Bayern, blandt andet to gange i Gelsenkirchen. Det giver også 83. Og han scorede også i, øh... I Han scorede først i midtugen. Lewandowski, nok? så ja. Jeg går altså Bayerns vej, og øh... Ja, som sagt, de har vundet alle de første tre kampe. De vandt sidste år 3-0, da de var på besøg i Gelsenkirchen. I år har deres tre første sejre hed 3-3-3-0 i Bundesligaen. Så hvis de vinder med to igen, så er der gevinst til mig. To mål så minimum til gæsterne fra Bayern München.